Nå, men nu er vi det samme sted henne. Vi er på den kreative skole her, og det er den 13. Maj. Jeg tror lige, vi skal have de der guitarister der. De er meget charmerende, synes jeg faktisk. Ej. De smiler rigtig dejligt. Og så, ja, og så har vi vores trommeslager her. Og så har vi keyboardspilleren. Og så har vi runden en gang til. Ej, det gør vi ikke. Hører vi Dunhammer-arten. I'm a star.
en gang til. 1, 2, 3. Alle gode gange 3. 1, 2, 3.